Godt. Nu vil vi så prøve at sætte en ung mand ind i den her simulator, der aldrig nogensinde har prøvet at sidde i en bil. Her ej heller prøvet at sidde i en simulator før. Det vil sige, at det er helt nyt. Og nu vil jeg som kørelærer prøve at instruere ham i, hvordan man kører med manuel gearkasse. Og så vil vi prøve at lade ham køre bagefter. Og så, som sagt, så vil vi prøve at sætte ham ud i en rigtig bil i morgen. Og så prøve at se, kan han så finde ud af at køre med manuel gear på sikre omgivelser ude på køreteknisk anlæg. Så Benjamin, vil du prøve at komme ind til mig? Ja. Hvis du sætter dig ind i køretøjet her. Og som sagt, Benjamin, så det vi skal prøve her, det er det her med at skifte gear, ikke også? Og lære at køre med en kobling. Ja. Og det man gør, når man bruger en kobling, det er, at man doserer den meget, meget nemt. Vi plejer at sige på køreskolen, at kobling det er vores baby. Så vi skal behandle en kobling, ligesom vi behandler en baby, ikke også? Det med omhu og stille og roligt. Ja. Prøv du at træde din kobling ned. Så kan du se herover, at du træder på din kobling, ikke også? Det handler om her, det er 2 måder at bruge en kobling på. Den ene, den er, at man bare trækker hælen hen over gulvtæppet. Den anden mulighed, det er, at man lige slipper 5 cm, mærker, hvor bilen den tager ved, og det kan du godt mærke i koblingen her. Ja. Og så holder du den lige der, indtil bilen den lige er i gang, så den ikke overfører mere kraft til vejen. Så kan du slippe den helt. Ja. Prøv at trække koblingen i bunden. Okay. Skal du have sædet lidt frem? Ja. Prøv så lige at træde koblingen ned. Så skal det være sådan, ligesom når du kører på cykel, ikke også? Så dit ben det er næsten strækt. Jeg tror, du skal sæde lige en lille bitte smule tilbage. Sådan der, prøv lige igen. Det er bedre det der. Godt. Så har du gearkassen herovre, Benjamin. Ja. Der har du et H-gear. Og et H-gear, det er over mod dig selv og fremad. Der har vi første gear. Ja. Og så når vi skifter gear, så skal vi lige holde en lille bitte pause i frigearet. Og så går vi i anden gear. Og der holder vi meget, meget forsigtigt på gearstangen. Ja. Og når vi så skal i tredje gear, så er det egentlig bare at skubbe fremad. Kan du se, så hopper den selv ind for en tredje gear. Ja. Og så er det egentlig bare frem. Men husk det med at lige holde et lille sekunds pause. Og i en virkelig bil, der vil tandhjulen stoppe, så glider de meget nemmere sammen. Ja. Godt. Vi prøver du lige at sætte i første gear. Vi kører ikke nogen steder, du holder bare koblingen nede. Ja, prøv at se, når du tager fat sådan med hånden her rundt omkring. Prøv at gøre det lidt mere forsigtigt. Bare brug sådan fingrene lige så stille og roligt. Og så bare lige stille over. Det er meget bedre. Så skal du i anden gear, så prøver du at gå ud i frigear. Og så ned i anden gear. Det er rigtigt. Og så tredje gear, prøver du at skubbe den lige frem. Ja, og så lige frem. Og så er det lige tilbage i fjerde gear. Det er rigtigt. Godt. Så prøver vi at gå i frigear igen. Og så prøver du at koblingen ned, og så skal du starte bilen. Det gør du på deroppe på tastaturet. Ja, jeg skal holde koblingen ned. Ja, koblingen i bunden. Og nu kan du høre startmotoren. Den kører der, og bilen den starter. Prøv at give lidt gas. Prøv at trykke på speederen, den venstre pedal, den højre pedal. Og se, nu kommer omdrejningerne op her, ikke også? Ja. Så prøver du at gå i første gear. Så prøver du at slippe koblingen lige så stille, og det kan du se heroppe. Lige til du kan mærke, at den tager lidt ved. Det er der, ikke også? Ja. Prøv så at gøre, nu gik den i stå for dig, det er fordi du slipper den for hurtigt. Prøv lige at starte igen. Så går du i første gear igen. Sådan der. Og så prøver vi at køre frem, og så drejer jeg til højre her. Okay. Og så skal vi lige have kigget her, der kan vi lige kigge herover, om der kommer nogen, det gør det ikke. Så drejer vi på rette. Ja, og så retter vi op. Og så giver du en lidt gas op til de der cirka 2000 omdrejninger. Sådan, lidt mere. Sådan, og så lige lidt ud på vejen igen. Ja, og så prøver du at gå i anden gear ned med koblingen, og så i anden gear, ligesom jeg viste dig. Og ikke kigge ned på gearstangen, så kører bilen et eller andet sted hen. Ja. Sådan der, det var rigtig flot. Begge hænder op på rette. Nu kører du i anden gear, det kan du godt køre rundt i svinget dernede med. Så pas på, når du drejer for vej. Kig på den mest krumme kant, så langt frem du kan i svinge hele tiden. Så følger du vejkanten rundt. Ja. Det vil sige, når vejen drejer til venstre, så kigger du på midterlinjen. Når den drejer til højre, så kigger du på kantstenen så langt frem du kan. Godt. Prøv at give den lidt mere gas. Ja, og så kommer vi i tredje gear. Du kører 42 nu. Så prøv at gå op i tredje gear, uden at kigge ned på gearstangen. Godt. Sådan der. Ja, det er rigtig fint. Og kører du bare lige stille derude her. Se, det her det er jo så planen, forsøget i det her. Det er, at prøver vi lige at lade ham køre her i 45 minutter. Og så i morgen, så sætter vi ham ud i bilen og prøver at køre i en virkelig bil. Så må vi se, om det lykkes for os.
Vi har lige lavet en hurtig beslutning her. Vi har en forsøgsperson mere, der er ankommet på skolen her. Så nu prøver vi lige med hende også, sådan at vi har noget mere at sammenligne med. Og hun har heller aldrig nogensinde prøvet at sidde i en bil. Hun hedder Katrine. Katrine, prøv du at komme herhen til mig. Så prøv du at sætte dig ind i køretøjet her. Og så gør vi ligesom vi gjorde med Benjamin, da vi skal justere det hele til dig. Så vi skal nok sidde lidt frem. Prøv du lige at træde koblingen ned. Ja, det er rigtig fint der. Og det passer med dit ben, det er næsten strækt, ikke også? Så prøver du også at holde koblingen nede. Og så prøver du at sætte gear. Ja, det er første gear, ikke også? Prøv du så at gå i anden gear, der skal du holde lidt over mod dig selv, ikke også? Det er rigtig fint, og det er så forsigtigt, du skal gøre det, ikke også? Så prøv at gå op i tredje gear, det er den i midten her. Der, og fjerde gear, ud i frigear og ned i fjerde. Sådan, så går vi i frigear igen. Godt. Så skal vi have startet bilen, og det gør vi på O-knappen op på tastaturet. Sådan der, og du prøver at give lidt gas, så kan du se din omdrejningstæller. Sådan der, det er rigtig fint. Så skal vi lige have sluppet vores parkeringsbremse, og det gør vi på P. Godt, og så skal du i første gear. Sådan der. Og så skal vi jo passe på fodgængere og alt muligt, og vi kigger lige til siden her. Prøv du lige at køre en lille smule frem, så slipper du din kobling lige så stille med koblingen. Lige så stille, ikke give så meget gas. Lige så stille. Sådan der. Ja, det var fint. Gik du i stå, så prøver vi lige at starte igen deroppe. Sådan der. Så skal vi lige kigge til siden her. Der er frit. Så kører vi. Ja, så drejer du. Ja, og ret op igen. Sådan der. Så giver du lidt gas på speederen. Og så skifter du gear, anden gear, og det er over, hvor du sætter tilbage. Husk koblingen med i bunden, og ikke kig ned på gearstangen, fordi så kører du ind i de andre biler. Så slipper du speederen. Så kan du godt køre rundt i svinget her i anden gear. Sådan, så kigger du på kantstenen, der er så langt frem i svinget, du kan den hele tiden. Og så retter du op igen. Det var rigtig flot. Så giver du lidt gas igen. Ja. Og du kan se heroppe, der har du dit bakspejl her. Du har dit sidespejl, hvor du kan holde øje med, hvad der er bagved dig, ikke også? Så skal vi i tredje gear. Og du kører 56 nu. Du kører faktisk lidt for stærkt. Koblingen ned. Og så op i tredje gear. Ja, og slip koblingen igen. Det er så flot, det her. Sådan, nu kommer der et sving herhen. Skal vi prøve at dreje til højre her? Ja. Så ned med koblingen, og så stopper du for rødt lys. Bremser du, trykker på den midterste pedal. Ja, så skal du i første gear, Katrine. Over i første. Sådan der. Og så træder du lidt på bremsen, det er den midterste. Så holder vi stille og venter. Og der kan vi lige tænde blinklyset her. Sådan der. Så slipper du koblingen lige så stille. Og så kan vi lige kigge over skulderen her. Sådan der, og vi kigger i spejle. Og der har vi et par fodgængere. Dem skal vi lige træde på bremsen eller vente lidt. Så slipper du koblingen lige så stille. Og vi kigger lige over skulderen igen. Sådan der. Så skal vi i højre bane. Så giver du det gas. Sådan der. Og så skal vi skifte gear. Ja, det er rigtig flot. Det er rigtig fint. Det vi vil nu, det er jo ligesom vi gjorde med Benjamin, og prøve at lade hende så køre her i 45 minutter. Og så ser vi i morgen, hvordan det så går med Katrine som forsøgskanin. Tak for i dag. Så er vi i gang med anden forsøgsperson herude på køreteknisk anlæg. Det er Katrine. Katrine, hun har fået 45 minutters undervisning i vores SimDrive simulator i går, og ellers ikke nogen instruktion overhovedet her i dag. Dog vil vi lige stille hendes sæde og hendes ret, så det lige passer til hende og spejle. Og ellers så tager vi den ad hoc, og så prøver vi at køre en tur med hende. Og det der var pointen her, det er at bevise, at SimDrives simulatorundervisning er fuldstændig på højde med at gøre det i virkeligheden i forhold til vores gearskift. Så det vil vi prøve nu. Så Katrine, prøv du lige at træde din kobling ned. Ja, den er god nok. Og prøv så lige at lægge hænderne ud over rettet. Det er også godt nok. Så skal vi lige kigge spejlene. Ser det fornuftigt ud? Ja. Og kan du også se lidt heroppe i den her? Ja, det er godt.
Nu er du jo rigtig heldig, at du første gang, du nogensinde skal ud og køre i en bil, at det er på rigtig glat vej, ikke også? Der er jo sne og alt muligt her. Men jeg synes, vi skal prøve det bare stille og roligt. Bare slap af, Katrine, og så prøv at gøre det samme, som du gjorde i simulatoren i går, ikke også? Så lad os køre en tur. Du holder bare herovre i venstre side, for vi har nogle biler, der kører ved siden af os. Ja, og du skifter bare gear, når du synes. Og vi kører bare forbi bilen her. Ja, og så lader du dine øjne følge den mest krumme kant rundt i svinge. Sådan at vi følger vejkanten rundt. Og så vil jeg jo gerne have, at du giver den lidt gas, når vi kommer rundt, og det går lige ud her, så vi kan prøve at få et gearskift i 3. gear. Ja, så giver du lidt gas nu. Ja. Det var perfekt gearskift, Katrine. Det var super godt. Så tager vi hold heroppe på bakken, så du træder lige koblingen ned, og så holder du ind til siden. Sådan der, ja. Og så skal vi frigear. Yes. Og her kan vi jo så se med forsøgsperson nummer 2, der aldrig nogensinde har kørt bil. Her virker det også. Perfekt gearskift efter 45 minutters undervisning i en SimDrive simulator. Så vi kommer også i mål med Katrine. Det var godt. Katrine, hvordan synes du, det var? Var det virkelighedsnær i forhold til vores simulator? Ja, det synes jeg, det var. Med gearne, og når du skal have den første gear og anden gear og sådan noget. Hvad med koblingspunktet der? Den der følelse af, hvordan virker det med følelsen på koblingen her kontra simulatoren? Var det det samme? Ja, det synes jeg også, det var. Super. Altid. Og det er jo første gang, jeg som kørelærer har prøvet at tage en elev ind i bilen her med de 2 forsøgspersoner, vi har haft her i dag, hvor de faktisk kan skifte gear efter undervisning i simulator. Det er en meget, meget spændende oplevelse. Så tak for i dag. Godt. I dag der skal vi jo så ud og prøve at lave anden del af vores forsøg med hensyn til vores simulator SimDrive. Og det vi prøver i dag, det er jo, at vi har taget den unge mand her, der sidder ved siden af, og han har kørt 45 minutter, det vil sige 1 lektion i vores simulator med manuel gear. Og det vi så gerne skulle bevise her i dag, det er, hvor effektivt den indlæringsproces den er, når vi prøver her for første gang at sætte den unge mand ind i en rigtig bil her, og så køre på køreteknisk anlæg. Han har fået 0 instruktion. Det eneste instruktion, han får, det er den, I ser, han får her nu. Ellers så er det helt fra scratch. Så vi skal ud og køre en tur her. Det, hvis du skal prøve, det er at prøve at gøre det, ligesom du gjorde i simulatoren der i går, og det, du har lært der. Ja. Og sædet på lige at træde koblingen ned. Vi kan se, om dit sæde det er, som det skal være. Helt i bunden. Det ser godt ud. Det er fint. Så gør du lige sådan her med hænderne ud over rettet. Det er heller ikke helt galt. Det går nok. Og du har en sikkerhedssele på. Ja. Så vil jeg give dig nogle yderligere instruktioner. Så tager jeg lige en sikkerhedssele på os. Og så prøver vi. Værsgo at køre. Ja. Og du kører bare ligesom du gør i simulatoren. Og husk det med, når du kører rundt i en kurve, så lader du dine øjne følge den mest krumme kant. Hvordan synes du, det er i forhold til at sidde i simulatoren? Simulatoren er meget mere sådan, man kan ikke så meget mærke det. Nej. I forhold til en rigtig bil, hvor koblingspunktet er. Ja. Men det giver en god følelse af, hvor det egentlig er cirka, man skal være. Ja. Så prøver vi at lave et gearskift heroppe af.
bare stille og roligt derefter den anden bil. Og du er nødt til at skal til hold også. Husk at kigge over skulderen her lige før svinget, så er den der. Skulle vi prøve at se, om vi kunne lave et gearskift mere til tredje gear? Ja. Skal jeg bare holde heroppe? Vi prøver at tage hold her, ja. Sådan der. Og så skal vi lige have trukket håndbremsen. Det var den knap, der sidder dernede her. Den burde være trukket nu. Nu kan vi jo så nærliggende spørge dig. Hvor synes du, de ligger meget tæt op af hinanden, det her med at prøve at køre i simulatoren, og så prøve at gøre det her ude i virkelighedens verden? Jeg synes, det har en sådan virkelig god... At man kan fornemme samme måde, hvordan man kører på, og ens kørestil. At det kan man fornemme inde på simulatoren. Ja. Der har man en vis kørestil, og så når man kommer ud i bilen, så kører man lidt efter den kørestil, man har. Og man kan også godt føle det med koblingspunktet, hvor man egentlig rigtig skal slippe koblingen, og hvornår man skal starte igen. Så du vil sige, at det ligger meget, meget tæt op af hinanden? Ja, det vil jeg gøre. Godt. Jamen, det var jo så vores lille forsøg her, og det har vi jo så bevist, at vores SimDrive simulator, den er meget, meget virkelighedsnær, og ligger uhyggeligt tæt på, og det er også det, den udvikling, vi har lavet bagved det, at det skulle være så virkelighedsnær som overhovedet muligt. Og vi kan jo se her i dag, at det virker øjensynligt. Kan I have en god dag?